svært, at jeg ville have været tømmermester der. Det er ikke værre, end jeg har lært at acceptere nederlag, for det er hverdag for mig, der arbejder og får min egen øl-pipeline, så jeg kan blive ikke dørs med min tørst, når det regner. Men det er jo klart, at sådan et apparat, det koster kleiner. De fonde, jeg har søgt, rasser kleiner. Jeg har spurgt, om de vil spytte lidt i for at støtte en, der har gjort karriere som her. Mesterfylde nummer 1. Det er lidt trist, at mand som førtidspensionist er prisgivet kommunale afholdsfascister, som vilje til at bevilge bistand efter behov. Uden loft og hvis ikke, så i hvert fald uddel noget ofte, for det koster at være alkoholafhængig. Fra at samle pandflasker til gamle damers tasker, det er der penge i. Og top på ingen hjælp, er det nogen, der fanger mig, når jeg er med, sætter i spurt og styrter ud af restauranter. På flere penge pøllen på mad, for det holder. Alkohol og kolde fylder skyller jeg ned i 1000 folder, når den sidste øl fra morgenkassen, den er drukket. Kan jeg lige nå i Fakta, for de er for lukket. Det Fakta Brugsen, yeah. Det er alkoholker, bodega og Preben, yeah. Det Fakta Brugsen, yeah. Det er alkoholker, bodega og Preben, yeah. Det Fakta Brugsen, yeah. Det er alkoholker, bodega og Preben, yeah. Det Fakta Brugsen, yeah. Det er alkoholker, Preben, yeah. Og bodega. Der var ikke så meget linje over den, kom så. Det er stadig og mad i flydende form, som man forstår ikke hvorfor eller om hvordan. Jeg overlever ånden i flasken og holder masken og kæmper alkohol, når den vil i vasken. Det Fakta Brugsen, ja, det er alkoholker, bodega og Preben, yeah. Det Fakta Brugsen, ja, det er alkoholker, bodega og Preben, yeah. Det Fakta Brugsen, ja, det er alkoholker, bodega og Preben, yeah. Det Fakta Brugsen, yeah, det er alkoholker, bodega og det sidste er. Escape is life.